Velkommen til verdensmesterskabet i ishockey i gruppe C til Brøndbyhallen, hvor Danmark spiller mod Ungarn. Det er 42. gang, de to nationer mødes. Ungarn har vundet 27 gange, Danmark 11 gange, og tre kampe er endt uafgjort. Ungarn har lavet 219 mål mod 128. Ved siden af mig har jeg Per Holten Møller, der med sine 159 landskampe er den spiller herhjemme, der flest gange har optrådt på det danske landshold i ishockey. I 11 turneringer om verdensmesterskabet, og Per Holten er stadig aktiv som spillende træner i HIK. Statistikken ser ikke alt for god ud, Per. Hvad kan vi egentlig forvente os af denne kamp mod Ungarn? Ja, jeg synes, at der gennem de sidste 10 år har været en positiv opblomstring rent resultatmæssigt, hvis man tænker på VM-resultater Ungarn og Danmark. Man skal trods alt helt tilbage til 1979, hvor Danmark for første gang i VM-sammenhæng formåede at slå Ungarn. Og vi har altså slået Ungarn de sidste fire VM'er, så jeg mener, at der er grund til en positiv optimisme inden kampen her. Den optimisme baseres vel også delvis på de tre spillere, vi har fra den svenske klub Leksand. Jeg tænker på Heinz Ehlers, som allerede er på holdet i Eliteserien, samt Jens Nielsen og Søren True. Hvad betyder de egentlig for det danske hold? Først og fremmest, Heinz Ehlers har jo været med til ligesom at bryde en international ishockeymur for Danmark. Og det er helt klart, at han ikke alene betyder meget spillemæssigt. Vi har ham her med nummer 24 på ryggen. Men han betyder også utrolig meget moralsk på holdet. Og samtidig har man fået to juniorer. Jens Nielsen har man fået, som er en fantastisk afslutter. Og så har man fået Søren True med, også ligeledes Leksand, som er en meget stor arbejdskapacitet. Så det er helt sikkert, at de tre betyder ikke alene spillemæssigt meget, men de betyder også meget moralsk for holdet. Her har vi med nummer 24, har vi Heinz Ehlers, der jo er kommet hjem fra Leksand. Og imponeret i den svenske eliteturnering i år ved at blive den nummer 5 på topscorelisten. Det er ret imponerende. Her har vi med nummer 18 på ryggen juniorspilleren fra Leksand, Jens Nielsen, som ligeledes ventes en meget stor fremtid i svensk ishockey. Og vi er klar til at begynde den 42. landskamp mellem Danmark og Ungarn. Vi har den bulgarske overdommer Andrej Alamantsev. Heinz Ehler forsøger at gennembryde. Her fik vi vel et eksempel på, hvad Heinz Ehlers betyder for det danske hold. Ja, det vil man komme til at se meget, at specielt den kæde her kommer til at trække en utrolig masse kræfter i det danske spil. De tre Leksand-folk plus bakkerne Jesper Duus og Jesper Hille. Og det var jo også dem, der i den første kamp mod Korea var med i halvdelen af de danske mål. Og Lars Pag blokerer. Ej. Så har Ungarn scoret. Der missede vi en backchecking igen her. Desværre vil jeg nok sige, at jeg tror, det var Heinz, der missede backchecking. Vi kan prøve at se. De kommer op 3 mod 3 nemlig i zonen. Se her, nummer 24, Heinz Ehlers, han glemmer sin markering bagude der.
til tonerne fra Luciana Jaspers, de danske spillere. Velkommen tilbage på isen til anden periode i VM-matchen mod Ungarn i Brøndbyhallen. Ungarn fører 4-0. Og hvordan kunne det egentlig gå til, Per Holten? Ja, hvis man skal sådan sidde og være lidt kritisk over for spillet i første periode, så vil jeg nok sige, at danskerne har tænkt for meget på det offensive spil og vægtet det offensive frem for det defensive. Og det har altså betydet, at ungarerne har fået for mange løse chancer nede foran vores eget mål, og de har altså formået at skøre på de chancer, de har fået hos Lars Pag i første periode. Og nu kan jeg se, nu har man skiftet målmand her. Nummer 1, John Hansen, er gået i mål. Det var jo sådan, at Lars Pag egentlig var chancelys de fire gange, ungarerne slog til. Men rent moralsk må det vel betyde meget for et hold at få en ny målmand ind. Ja, altså man har simpelthen været nødsaget til at lave et eller andet for, at holdet skal vågne op sådan rent forsvarsmæssigt. Og nu bliver det spændende at se, om der ikke også måske på kæderne er lavet nogle rokeringer. Et eller andet skal man i hvert fald lave, hvis man skal tilbage i kamp. Vi begyndte med fire angrebskæder, hvilket betyder, at Heinz Ehlers var med i to af dem og blev belastet meget. Det du hensyder til nu, det er, at vi formentlig går til at spille med tre angrebskæder. Ja, jeg synes, det er at matche Heinz Ehlers for meget og bruge ham i to kæder. Og specielt også, når man tænker på, det er begyndelsen af turneringen. Vi skal jo trods alt spille 7 landskampe på 10 dage, og det er meget, meget, meget fysisk krævende. Og derfor tror jeg, det er bedre at bruge Heinz lidt mindre. Men når han så er inde, så kan han til gengæld give sig 100%. Og det er Ligstrand-kæden, vi har inde i øjeblikket med Jesper Hille og Jesper Dus som bakpar. Og i målet er altså John Hansen fra Rødovre. Heinz Ehlers til Jesper Dus. Face-off i den danske forsvarszone. Det jeg også godt kunne tænke mig lidt her i anden periode, det er, at spillet bliver sådan lidt mere sammenhængende, forstået på den måde, at man spiller pucken mere til hinanden, i stedet for som i første periode, hvor jeg føler, at man har løbet selv for meget med pucken, altså transporteret pucken for meget. Grunden til, at de danske spillere i første periode var tilbøjelige til ofte at løbe med pucken end spille den, havde vel også noget at gøre med, eller er vel en konsekvens af, at man er kommet bagud 4-0, eller er det allerede ved 2-0 skete det, at man begyndte at spille mere for sig selv end sammen? Tror du ikke, det ligger i, at man er kommet bagud med et par mål? Jo, og samtidig må man jo også tænke på, altså vi er jo trods alt på hjemmebane, så holdet er en lille smule spændt altid i begyndelsen af kampen, og var det sådan måske, at danskerne har kommet foran, så er jeg overbevist om, at så havde angrebsspillet været mere flydende, end det er nu. Og det er nok en tendens, der ligger til mange hold. Kommer en udvisning nu. Og det er der altså ikke råd til her, hvor vi er bagud 4-0, når vi starter anden periode. Det blev kostbart i første periode, hvor det kostede 2 mål. Og det skal vi altså holde os fra. Det er Peter Rasmussen fra Aalborg, der ryger ud. Det er den tredje danske udvisning i kampen. Ungarn har kun haft en. Så en skue.
Så kommer en udvisning her igen. Jeg tror, det er Søren Trude, der ryger ud den gang. Og det er altså for kostbart. Det vinder vi ikke noget på. Det er helt klart. Jeg synes også, den forekom lidt overflødig. Jeg er måske et udtryk for, for de problemer, det danske hold har spillemæssigt i øjeblikket, at Søren laver den fejl. Ja, det... Jeg vil sige det sådan, jeg synes, det er mangel på rutiner. Altså, de er ikke så gamle, og det må man lære. Det koster altså til VM, det her. Det er ikke som at spille i en Danmarksturnering, hvor man måske klarer en enkelt udvisning eller to. Det er kostbart i VM-sammenhæng. Og samtidig, som vi var inde på i første periode, kræver det jo meget af de fire spillere, som er på isen. Utrolig godt taget af John Hansen her. Fantastisk godt taget. Per, når John præsterer sådan en dobbeltredning som denne her, så betyder det naturligvis meget for ham selv, men det må jo også på en eller anden måde inspirere de andre på holdet. Det må give dem en vis tryghed, at man lige pludselig får en ind i buret, der kommer i vejen for de ungarske skud. Ja, det kan måske blive redningen, altså den udskiftning, man har lavet her med John, og specielt at han starter, som han har gjort her med tre gode redninger, og den sidste her var jo helt fænomenal, hvor Ungarn var totalt alene igennem. Det bliver to vigtige minutter for Danmark, det er helt sikkert. Bliver det 5-0, så tror jeg ikke på det længere, men jeg tror stadigvæk, man har en mulighed her. Det er virkelig godt spil. Virkelig international målmandsspiller John Hansen her, det må jeg sige. Og det er også mange gange det, der kendetegner en målmand, at han skal ikke kun være på vagt ind i målet. Han skal kunne formå at dirigere et forsvar, han skal også samtidig kunne formå at klare sådan nogle situationer lidt ude i marken, som den situation jo var her. Der bliver fløjtet, fordi lige her ser, der ligger en ungarsk spiller nede i hjørnet. Og her er vi den danske boks og den ungarske spiller. Vi må nok erkende, at vi skal vinde den her periode med to mål og halvere den ungarske føring, hvis vi skal gøre os håb om at vinde denne kamp. Ja, altså der kan ske meget i ishockey, og jeg mener, at det vigtigste er sådan set, at man i første omgang løser den opgave her. 5-3, der skal score simpelthen. Nu gælder det om at få ro på spillet. Ikke noget med at forhaste sig på nogen som helst måde. Få ro på spillet. Sådan, godt. Og så ude på siden der til Heinz. Og så skal pucken køre frem og tilbage, hurtigt frem og tilbage nu. Jesper Duus. Carlsen. Hans Ehlers. Der er de der. Ja. Og der spiller Hans Ehlers.
typisk for Heinz Ehlers, vil jeg sige. Han har tålmodigheden og overblikket til at vente og finde en medspiller på det rigtige tidspunkt og det rigtige sted. Nu skal vi prøve at se slow-mo, som det er også godt. Jesper Duus, han går ned ved den fjerneste stolpe og gemmer sig dernede, så han gør sig spilbar for Heinz Ehlers. Vi er ved at være klar til tredje periode i VM-matchen mellem Ungarn og Danmark i Brøndbyhallen. Og Ungarn fører 4-1 efter 4-0 i første periode og 1-0 til Danmark i anden periode. Per, hvad kan vi egentlig forvente os på nuværende tidspunkt? Vi er bagud med 3 mål, og der er 20 minutter tilbage, og det er ganske vist effektive spilleminutter. Ja, og det bliver meget spændende at se for det første, hvem der får det første mål. Og hvis det er Danmark, der får det, så hvornår det falder i kampen. Jeg vil selvfølgelig håbe, at Danmark får et mål i den første tredjedel af kampen, så man ligesom får en optimisme, og man tror på, at man kan nå det her. Det jeg vil gøre, hvis jeg skulle foreslå noget, det er, at jeg vil prøve at spille en lille smule mere offensivt i tredje periode her. Man er nødsaget til trods alt at satse, og så spille med, bakkerne spiller meget konservativt, men med 2 mand langt frem på banen. Ungarn er jo gået, som vi så i anden periode, er gået meget langt tilbage på banen og spiller med 3 mand hjemme i egen zone. Så jeg tror på, at det er den eneste måde, at man kommer ud af det her på. Og så selvfølgelig holde sig for udvisninger. Ingen udvisninger i tredje periode. Heinz Ehlers. Duus. Puken Tejsing, face-off i den ungarske zone. Jeg kunne godt tænke mig også, når jeg sidder og kigger på spillet her. Nu så jeg også i den kæde, der var inde her. Jeg synes, man prøver at føre pukken for meget frem i midten af banen. Men man ligesom kommer lidt mere ud på fløjene, får åbnet spillet noget mere, så man får det ungarske forsvar til at bevæge sig mere sidelæns i banen. Skal vi prøve at se, når der kommer en opspilsituation fra Danmark af, om vi kan se, hvordan de hele tiden spiller op i midten af banen. Kommer der en kontra 3 mod 2 her? Eller 2 mod 1? Og det er altså det, der kommer her i tredje periode, når vi satser fremad. Så kommer der de her spilsituationer 2 mod 1. Forhåbentlig ikke for mange af dem. Prøv at se Ungarn, jeg synes, de udnytter banen bedre, altså bredden af banen bedre, når de kommer op. Afleveringen her ligger bagved.
Hvorfor tror du, at danskerne er tilbøjelige til at spille midt op ad banen? De har gjort det flere gange. De må kunne indse, at det er nødvendigt at tage hele banens bredde i brug. Ja, det er svært at sige, altså, men jeg synes, at opspillene kommer ikke hurtigt nok. Bevægelsen fra midten af banen og ud til siderne kommer heller ikke hurtigt nok. Der er for meget puktransport, og man spiller for meget, hvad skal man sige, stereotypt. Jeg synes, at der er lidt mere, hvad skal man sige, elasticitet i det ungarske spil. De bevæger sig mere frem og tilbage og har også dybde i deres spil, i og med at de engang imellem stikker en mand ud af zonen. Skal opspillet komme med det samme der. Der kommer et opspil i midten af banen, som vi ser, ikke? Jo. Og det har ungarerne allerede set. Ja. Og der bliver det til. Og der regner sig Jens igen. Jeg synes igen, at Heinz Ehlers her viser sin klasse. Altså, han har overblikket, ser med det samme, hvordan Jens Nielsen står fri. Ja, og jeg synes specielt, det er en god detalje, Heinz laver. Vi ser ham her, hvor han kunne faktisk selv skyde fra den vinkel af, og så spiller han diagonal over fjerneste stolpe. Der står Jens helt uddækket. Og det var lige forhåbentlig det, der skulle til for at ligesom tænde det danske hold mere. Altså efter 3 minutter og 42 sekunder spil i tredje periode, fik Danmark reduceret til 4-2 med Jens Nielsen på en aflevering, frispilning fra Heinz Ehlers. Og det er Erik B. Andersen. Ja. Og så. Ja. Okay. Lars Østergaard til 3-4 på assisteret af Per Viggo Jacobsen. Så hurtigt kan det gå i ishockey. Og det er godt spillet af Per Viggo her. Det minder lidt om det mål, der lige blev lavet af Heinz Ehlers. Hvor Lars Østergaard står nede ved stolpen, og Per Viggo finter. Her ser vi foran mål, han finter. Spiller ned til fjerneste stolpe, hvor Lars Østergaard, han står. Men begge mål er, synes jeg, sløs i det ungarske forsvarsspil. Og det ser man altså, det internationale, det straffes. Og det var jo det i første periode, hvor danskerne blev straffet, for jeg synes, man spillede for dårligt i egen forsvarszone. Per, det der sker her, du har sagt tidligere, at det kan gå stærkt i ishockey, men, og nu taler du om, at ungarerne sløser lidt i forsvaret. Men det pres, ungarerne er udsat for, kan jo også have belastet dem og har slikket lidt på deres koncentration. Ikke? Når man mister kræfter, så går det også ud af koncentrationen. Ja, højst sandsynligt. Og nu kan det blive svært, tror jeg, for ungarerne og... Fordi man har måske troet for meget på sig selv. Man gik ud 4-1 her, og det kører nok. Men det skifter lynhurtigt i ishockey, og spørgsmålet er nu, om ungarerne kan komme tilbage i spillet. Det er det, der bliver interessant at se her. Bare spille, og så skud. Det er den slags, der skal udnyttes i kampe, der ligger på vippen, som denne gør mellem Danmark og Ungarn i Brøndbyhallen. Der er spillet 5 minutter og 33 sekunder, og Danmark har reduceret den ungarske føring fra 4-0 fra første periode til 4-3. Og her kommer der så en 2-mod-1 situation, som vi så, hvor Jens spillede vældig godt, spiller han Søren Truefri.
Og det er rigtigt, som du siger, at de chancer, dem skal der altså scores på her. Men det er tydeligt at se, at som vi sad og snakkede om i slutningen af anden periode, at det kan lynhurtigt vende her. Og det bliver spændende at følge de næste 5 minutter. Nu er der fløjte for icing her, men det man skal lægge mærke til. Nu er der fløjte for, ikke icing, men for offside. Og det der er interessant at se her, det er, at danskerne har lagt 2 mand højere op på banen. Og der kom så en stikning langt dybt op i banen der. Og det var det, vi sad og efteranalyserede med lidt dybde i spillet. Nu mangler jeg også bare lidt bredde i spillet, det håber jeg, at det kommer ind nu her. Så tror jeg på, at man kan vinde kampen her rent spilmæssigt. Og der kommer nu. Jeg tror, det er en ungarsk udvisning, der kommer nu. Igen i overtal 5-4. Og man sætter Leksand-kæden ind, men jeg ved ikke, om man skal sige heldigvis, eller man skal sige desværre, men det er jo den kæde, der har markeret sig kraftigt allerede i kampen her, og også i kampen mod Nordkorea. De var med chanceskabende hele tiden, og de har også vist her, at de altså er lige den tand bedre rent internationalt, end de hjemlige spillere. Jens Nielsen med nummer 18 og Heinz Ehlers. Og Søren True med nummer 10 til 3 fra Leksand. Og bag sig Jesper Dus og Jens Carlsen. Og i buret John Hansen, der foreløbig holdt målet rent. Han kom ind i begyndelsen af anden periode. I stedet for Lars Pag fra Herning. Og så skal man prøve at få ro på spillet. Heinz kommer ned og bygger spillet op nedefra. Der har vi bredde i spillet med ungarerne. Det er sådan set det eneste, jeg mangler for, som vi efterlyser for det danske spil. Hov, der er højst op. Ja. Og så spiller den ungarske spiller nu med høj stok, det vil sige, at man fløjter. Og så flytter man spillet ned i den modsatte ende, fordi det er Ungarn, der har lavet forseelsen. Og ind på isen, Per-Viggo Jacobsen. Med Erik Bjørnarsen fra Esbjerg og Lars Østergaard fra Herning på siderne. Og vi har Benny Petersen og Heinz Ehlers som backs. Igen et eksempel på, hvor ofte Heinz Ehlers er på isen. Han vil have dommeren, tror jeg nok. 2 nye til at sige face offen. Muligheden for Lars Østergaard. Heinz Ehlers. Ja, lidt for snævert spil her, synes jeg. Jeg tror, man skal tage lidt mere stille og roligt. Stadig 1/2 minut tilbage, at nogen der skal udvise det. Benny Petersen til Erik Bjørnarsen. Heinz Ehlers overtager. Det gælder om for ro på spillet. Flyt spillet til siden, ja. Så
så tilbage til bakkerne. Sådan går. Og ro på det. Sådan godt. Igen. Og så scorer Heinz Ehlers. Heinz Ehlers igen. Den ungarske spiller er knap nok kommet på banen, før Heinz Ehlers udnytter en frispilning fra Per Viggo Jacobsen. Og det er godt boxplay, eller undskyld, godt powerplay her. Virkelig godt. Og Heinz, han står rigtig placeret inden foran mål. Her ser vi, han står helt fri inden i midten af boksen og scorer sikkert. Her ser vi, hvordan Heinz står inde i midten af boksen her. Vil uddække, modtager den, og i samme sekund, som han modtager den, skyder han helt ned i stolpen. Altså tre danske mål på godt 4 minutters effektiv spilletid i tredje periode, og 4-4. Ja, det gik jo, som vi spåede jo. At der skal ikke så meget til, før der bliver flyttet op og ned på det hele. Nu må man håbe, at danskerne, at de bare formår at bare blive ved med at spille nu. For det er helt klart, det er dem, der styrer kampen. Og det vil sige stadigvæk spille med sikkerhed og tålmodighed? Ja, det mener jeg, det har lønnet sig her. Vi har set, at vi har fået mål på nogle udvisninger. Og det er jo tydeligt, at det er os, der styrer spillet nu. Jens Carlsen, Søren Clausen. Der er en gribes ulovligt bagfra. Nu kommer en hækling her, og ja, det er jo sådan, at i spillet, det har jo vendt totalt her i tredje periode, hvor der kun er spillet 8,5 minut, at det er Danmark, der leder kampen nu, det er Danmark, der presser, og man har været heldig, man har fået udbytte på de chancer, som man ikke fik i anden periode. Man skal kun koncentrere sig om én ting nu. Spillet, have 5 mand på is hele tiden. Og så kommer så de her forhåbentlig 5-4, som kan blive afgørende og bringe Danmark foran. Per, kan du i rindre i din tid som landsholdsspiller, er det dansk landshold, der har været bag 4-0 efter første periode, og så midtvejs i tredje periode er nået op på 4-4 og har styret kampen, som det er tilfældet i øjeblikket? Det tror jeg ikke, jeg kan mindes, nej. Og det tyder på, at der jo trods alt er en utrolig høj moral på holdet også. Vi har fløjtet for Ejsing. Men 3 ud af 4 mål har Leksandfolkene været med i. Og 4 ud af 8 i Korea. Så, og alle lige de to klubkampe, eller de to kampe med de svenske klubhold i sidste weekend. Det fortæller lidt om, og hvor stort et aktivt den kæde er for det danske landshold. Ja, og det fortæller, tror jeg, måske endnu mere om, at hvis man øger træningsmængden herhjemme, som den internationale træningsmængde, så bliver man altså også bedre. Ja. Jeg tror ikke, han var offside, Pia. Jeg mener, han lå på kanten. Han lå på blå linje. Lad os få se i repetitionen, men det var i hvert fald Heinz Ehlers, der scorede, og målet er godkendt, og Danmark er foran 5-4.
Og her er sådan en lille, måske også teknisk detalje, som jeg synes er meget interessant, og det er, at når man er alene med målmanden, som Heinz er her, og målmanden går ned, så spiller han den op i nettaget. Det er virkelig stærkt, det er det. Og så må man jo endnu en gang måske tage hatten af for den Leksand-kæde. Det er imponerende, det må jeg sige. Det er en kæde med virkelig international format. Og det bliver spændende, synes jeg, at følge den kæde fremover. Heinz Ehlers har jo allerede, som vi tidligere har været inde på, bevist sin klasse i en af verdens bedste nationale ligaer, nemlig den svenske eliteserien. Og det er således, at Heinz Ehlers har forlænget sin kontrakt med Leksand for endnu en sæson. Men samtidig så er New York Rangers i den nordamerikanske professionelle liga, National Hockey League, interesseret i Heinz Ehlers. Og han har jo vist her, at han er et enormt potentiale for den professionelle liga. Ja, det bliver spændende at se, hvor langt Heinz skal komme. Det er helt sikkert, og jeg tror, det kommer til at betyde meget for dansk ishockey. At Heinz har skabt den, hvad skal man sige, åbning for dansk ishockey internationalt, som han har. John Hansen blokerer. Ja, du talte om den åbning, Heinz Ehlers har skabt for dansk ishockey. Og sagen er jo den, at i Danmark har vi jo den samme kultur for hold, idræt og boldspil, som svenskerne har. Men du var også inde på træningsmængden. Sverige kan måske blive den samarbejdspartner, Danmark har brug for ishockeymæssigt, for at komme videre til toppen af gruppe B eventuelt. Ja, det tror jeg er afgjort, jeg synes, at de her tre gutter har vist, at hvis man øger sin træningsmængde, og man træner mere professionelt, som man jo immer væk gør i Sverige, så er der altså en mulighed for, at mange danske ishockeyspillere udvikler sig betydeligt mere, måske bedre også, end de gør herhjemme. Og jeg mener, at der ligger et potentiale og gemmer sig i dansk ishockey. Men hvis man ikke øger træningsdosen, så får man heller ikke det fulde udbytte af de ishockeyspillere herhjemme. Face-off i den danske forsvarszone, der er spillet 11 minutter og 28 sekunder af tredje periode, og Danmark er foran 5-4. Ulla Fæller. Kjell Petersen og Olof Eller ved banden. Kjell Petersen på pukken. Så er der blokering. Ja. Her er egentlig imponerende, at det danske hold går fra 0-4 til 5-4. Ja. Hold på hjertet, havde du ventet det? Nej, det så lidt sort ud, men jeg synes, at den måde, at man startede anden periode op på, det er tydeligt, at man har snakket mellem perioderne, at man skal lukke betydeligt bedre af bagude. For første periode, den var jo katastrofal rent forsvarsmæssigt. Vi har så mange gode individualister, så vi på et eller andet tidspunkt skal vi nok få målchancerne til at score fremad. Det gælder kun bagude. Det kunne jeg godt forestille mig, at man har snakket om. Og så ser vi så i de her situationer, 5 mod 4, hvor vigtigt det er at holde hovedet koldt hele tiden. Og der har vi jo set en virkelig stor udnyttelse her i tredje periode, 5 mod 4 situationerne. Jeg tror, at Jens Nielsen kom til skade i den takling med banden.
Nej, jeg så ikke rigtigt, om det var et slag over hånden, han fik, eller... Jeg tror nærmest, han fik armen i klemme på en eller anden måde. Vi skifter. Hele den danske kæde skiftes ud, og Per Viggo Jacobsen kommer ind med Lars Østergaard og Erik B. Andersen. Benny Petersen tog den ud af solen igen. Jens Carlsen overtager. Godt spillet her. Godt spillet, Erik, det er også en lille dansk hånd. Forsvarsspil, vi ser lige her de sidste to minutter, er betydeligt bedre, end det har været før. Og det, der ser man, at der skal ikke være så mange finesser i forsvarszonen. Det er bandet ud hele tiden og spille på det sikre. Kjeld Petersen fra Gladsaxe. Der kommer en ungarsk udvisning. Jeg så ikke, hvad der blev lavet. Det kan være, måske de har været seks mand på isen. Jeg tror næsten, det har været det, Per, fordi jeg synes ikke, at jeg så nogen ulovligheder ellers. Er rent fysisk ret i hvert fald. Så sker der det, at så får man jo en holdstraf. Og det ser ud til, at Jensen, det er bare et slag over hånden, han har fået. Der har heldigvis ikke sket nogen skade med ham. Men der har været seks mand på isen, og så tager man en af de fem spillere, der har været på isen i det moment, man har fløjtet. Nielsen til Jesper Duus, Jesper Hille. Og den ungarske målmand blokerer i tredje eller fjerde forsøg. Søren Skrue til Heinz Ehlers. Jens Nielsen. Efter pulken. Jens Nielsen på den igen. Det danske hold spiller ikke alene med stor optimisme, men også med meget stor sikkerhed, og vi har fået stabiliseret det bagude, så det siges. Ja, det er jo... Sådan bliver det automatisk, når vi kommer nedefra og kommer op. Nu er det usikkerheden, der har bredt sig i det ungarske hold, og nu er det ligesom os, der har troen på, at vi kan vinde, og vi har det der ekstra, vi tør holde lidt ekstra i pukken, vi tør tage en ekstra og trække os og noget. Og det er jo den selvtillid, vi har fået gennem den opstart af tredje periode her. Det er også tydeligt, at det har givet en bedre, hvad skal man sige, harmoni i kæderne som sådan, at man er gået fra fire kæder, man går ned til tre kæder. Det giver en trods alt en bedre rytme. Man startede jo første periode med Heinz i to kæder, og jeg synes, at det her
er en bedre løsning, helt afgjort. Men Danmark er altså 5-4 i øjeblikket, og Heinz Ehlers har pointen. Jens Nielsen. Heinz Ehlers overtager. Det ser ud til, at Jenses slag over hånden altså var kraftigere, end vi først måske har formået. Jeg ser, at han går og tager sig lidt til hånden igen. Erik Bjørnarsen. Her, vi har set nogle mål, vi lavede i dag, hvor målmanden egentlig tager chancen og lægger sig ned, som Heinz, da Heinz Ehlers var fri til scoringen 4-4, og så løfter pucken op. Jeg har indtryk af, at John bliver stående meget længe. Ja, vi ser her Jens, han har det ikke godt. Han har fået et kraftigt slag over hånden, det er helt sikkert. Vi må håbe, at slaget ikke er kraftigt. Vi må håbe, der ikke er sprunget et eller andet eller brækket noget i hånden. Det er rigtigt, at John har en vældig god egenskab som målmand, at det er, at han formår at blive stående i målet. Og det er der desværre ikke så mange målmænd, der har i dansk ishockey. De fleste målmænd går ned på det første skud. Men der har John den egenskab, at han har lært sig at blive stående på skøjterne på første skuddet, og så går han først ned på knæ på det eventuelle andet skud. Det er en utrolig god egenskab at have som målmand. Før det gælder om at vinde den anden kæmpe. Ja, men det gælder altså nu om at holde hovedet koldt her. Det er for dyrt at få en mand smidt ud. Jeg har spillet 16 minutter og 14 sekunder af tredje og sidste periode. Altså knap 4 minutter tilbage, og Danmark fører 5-4. Og Per, du var inde på, nu gælder det om at holde hovedet koldt. Altså, udvisninger kan egentlig blive afgørende i denne fase her. Ja, det har det jo vist sig, at udvisningerne har været kostbare for Ungarns vedkommende. Og det er altså trods alt nemmere at spille med fem mand på isen og forsvare sig. Og det er jo sådan set det, det gælder om i øjeblikket, da der kun er 4 minutter tilbage, og vi er foran med et enkelt mål. Ja, nu sker der heldigvis det jo, at der er også en ungar, der bliver vist ud, fordi det er 4-4. Her ser vi Heinz Ehlers og Per Viggo Jakobsen til at snakke sammen. Det var jo egentlig også Ungarn, der i denne situation provokerede Jens Carlsen, fordi der gik jo en 4-5 sekunder, før Jens Carlsen egentlig reagerede på det hovedfaldsgreb, han havde på ham. Så. Ja, men det kan godt være, at det er måske sådan lidt småtaktisk fra Ungarnes side, at de er godt klar over, at de skal prøve at lave et eller andet. Og det kan være, at man prøver at irritere nogle af danskerne for, at de skal tage besættelsen. Men der må man altså holde hovedet koldt. Det var virkelig godt det her. Der var bredde i spillet først, og så kommer dybden i spillet til Kjeld bagefter.
Det er godt spiller John her. Vi ser, hvordan han går ud og skærer vinklen af. Utrolig godt målmandsspil. Og specielt synes jeg, det er godt målmandsspil, fordi John jo ikke har lavet så meget her i tredje periode. Og han står nok måske og er en lille smule kold. Men jeg har samtidig indtryk af, at John altid er med i spillet. Det er derfor, vi ser nogle gange, hvor hurtigt han reagerer i situationer, også bag eget mål og så videre. Jeg har indtryk af, at han hele tiden er med. Der er ikke noget, der kommer bag på ham. Nej, det er altså også det, der kendetegner en god international målmand. Det kan ikke nytte noget, at selvom man har nogle perioder, hvor man ikke er så meget med i spillet, så må man på en eller anden mystisk måde, måske rent mentalt, må man sørge for, at man er oppe på tæerne hele tiden. Benny Petersen, ja, Søren True. God backchecking her, Heinz Ehlers igen. Jeg talte med Heinz Ehlers forleden efter kampen mod Nordkorea, og blandt andet om hans to unge klubkammerater, de er jo ikke på hold endnu, men de to andre, Søren True og Jens Nielsen. Og han siger om Jens Nielsen, at han har store muligheder for at etablere sig i Leksand og dermed Eliteserien, men det han stadig mangler, det er instinktivt at forsvare i det øjeblik, klubben er tabt. Her der ser vi Heinz Ehlers, hvordan han har lært, at i det øjeblik, klubben er tabt, kommer han tilbage så hurtigt som muligt. Ja, det vil jeg nok sige. Det er måske nok det, danske ishockeyspillere mangler mest. Det er spillet uden puk. At man ligesom tænker i anden fase, i stedet for at tænke i første fase. Og der havde Heinz altså i det tilfælde her allerede set, at hvis han ikke var med bagude, så kunne det skabe en åbning til det ungarske spil. Og det synes jeg, man skal arbejde meget, meget på i dansk ishockey. Spillet uden puk. Så er der 2 minutter tilbage af tredje periode, og Danmark fører 5-4. Uha. Godt. Og der ser man her også, det er meget interessant at se, hvor hurtigt spillet egentlig skifter, ikke? Ja, det var blevet 5-5, og så lige her 5-6 sekunder efter serien, så kunne det have blevet 6-4 til Danmark. Først var det Tibor Kist, der havde chancen alene med John Hansen, og dernæst havde Lars Østergaard kontramuligheden. Åh, god finte af Heinz Ehlers. Finte med stokken og pukken med skøjten. Det er Viggo Jacobsen. Og vi er i gang med det sidste minut. Der resterer 45 sekunder. John Hansen på sin post. Så er muligheden der. Jens Nielsen. Og så er der mål. 6-4 til Danmark med 31 sekunder tilbage. Jens Nielsen opfangede kuppen fra en tøvende ungar og udplacerede Peter Kowalczyk. Her holdt den. 6-4 til Danmark. Ja, prøv at se her, hvordan Jens finder med kroppen. Det er utrolig godt, det Jens laver her, og han er meget, meget dygtig til at komme alene mod målmanden. Og dem, der jo også så landskampen mod Nordkorea, hvor han 2 gange var alene, og han med kroppen finder målmanden til den ene side. Det er eminent, altså. Det er det virkelig. Per, vi ved, det går stærkt i ishockey, men der er 31 sekunder tilbage. Vi fører 5-4, eller 6-4 over Ungarn. Hvad tror du, det betyder nu med henblik på de resterende kampe? Altså, er den sejr mere værd, fordi vi har været bagud 4-0, og nu er på 6-4, end hvis vi havde vundet den på anden vis, hvor kampen havde været lige hele vejen igennem? Det er helt sikkert, at den her kamp kommer til at betyde utrolig meget moralsk for danskerne, fordi de virkelig har fået troen på, at selvom de eventuelt skulle komme bagud i andre kampe, så kan de altså hente et godt resultat hjem. Så jeg lægger sådan set, selvom man måske kan sige, at rent fysisk har det været en hård kamp at være bagud, så tror jeg, at rent moralsk betyder det mere for spillet, som kampen har udformet sig, end at hvis man havde kommet
lidt lettere foran. 5 sekunder tilbage. 6-4 til Danmark. Ungarn vandt første periode 4-0. Danmark kom tilbage i kampen. Scorede en gang i anden periode, som gav 1-0. Det var Henrik Dus, assisteret af Heinz Ehlers. Og i tredje periode har danskerne vist kolossal fremgang, stabiliseret sig defensivt og spillet ofte kreativt, fungerede bedre som et hold i tredje periode. Er du enig i det, Per? Ja, jeg synes, at da endelig, hvad skal man sige, nerverne kom væk i anden periode, så spillede man klart den bedste ishockey både i anden og tredje periode. Og heldigvis formodede man at holde hovedet koldt her i tredje periode, som vi har talt om, og altså udnyttet 5-4 chancerne og det er ved at vinde landskampen. Altså 5-0 i tredje og sidste periode til Danmark. Og det var Jens Nielsen, der reducerede til 4-2 sammenlagt. Lars Østrup gjorde det til 4-3, og så scorede Heinz Ehlers 2 gange i træk til 4-4 og 5-4, før Jens Nielsen sluttede med 6-4. Altså 6-4 til Danmark, og dermed er Danmark oppe på en del førsteplads sammen med Japan og Rumænien, der også har vundet deres første 2 kampe i turneringen om verdensmesterskabet gruppe C.